Dag. Altså, jeg, jeg ved ikke, om jeg har en øh, vinterdepression, eller om jeg er ved at få en midtlivskrise, eller hvad der er, der foregår, men er det, er, er det ikke som om, at verdensbilledet er øh, meget dystert lige i øjeblikket? Det føles som om, det bør være sort -hvid på en eller anden måde. Altså, Ukraine mangler ammunition, fordi EU ikke lige har givet lave noget. Altså, øh, USA har svært ved at få hjælpepakker igennem til Ukraine, fordi nogle af amerikanerne holder med... Rusland virker det som om. Øh, øh. Og det virker fuldstændig umuligt at stoppe Israels fremfærd i Gaza, som er totalt uproportionelt med den forbrydelse, de selv blev udsat for. Det, det føles lidt som om, at hele vestens legitimitet er på spil i de her dage. Altså, har vi det hele i munden eller hvad? Jeg det, det lykkedes os at fikse coronakrisen på fucking 0, dut. Bare opfinde og producere vacciner til hele verden, fordi problemet ramte os selv. Og nu har der bare været krig i Ukraine i to år, og vi er sådan lidt, Nå, øh. Ammunition eller hvad? Skal... ah oh, fuck, hvad fanden er Jeg skal... Vi havde sgu... Vi havde sgu noget. Hey, Jesper! Havde vi ikke noget ammunition eller hvad? Og jeg ved udmærket godt, hvad du sidder og tænker. Du sidder og tænker. Hey, Mikael jeg bor i Søllerød. Jeg spiller trækperson. Hvad fanden har Gaza og Ukraine med mig at gøre? Men det, det er alt muligt med dig at gøre. Fordi det, det hele... Det hele hænger fucking sammen jo. Altså, bror Hvis USA trækker sig ud af NATO, og Rusland vinder den krig i Ukraine, så skal vi bruge så sindssygt mange penge på forsvar, at du slet ikke fatter det. At du kan glemme alt om det der med de 2%. Det bliver helt Truslund Poulsens børnårsbank. Altså det, altså det bliver, det, vi skal bruge så mange penge på militær, der kommer til at være og der er sådan lidt, okay, er det lidt mange penge eller hvad? Det, altså, du ved, hvis de først kommer ind i Ukraine, du ved, så kan de mega nemt destabilisere Rumænien og Slovakiet. Og jeg ved ikke, om du nogensinde har kigget på et Europakort egentlig, men den der skifærd til Østrig, det bliver nok ikke så fedt. Og bare lige som en total side note. Kunne det være et drømmescenarie, at alle danske medier ikke bare ekkoede Putins propaganda hver gang han sagde noget? Det forstår jeg slet ikke, det der. Hvorfor skal jeg i Danmark læse artikler som Nej, Putin ville foretrække Biden som præsident. Nej, Putin var faktisk lidt overrasket over, at der ikke var flere kritiske spørgsmål for Tucker Carlson. Nej, Putin er slet ikke interesseret i at invadere Polen og de baltiske lande, hvilket er ordret, hvad han sagde, inden han invaderede Ukraine, Moldova og Georgien. Det var præcis, hvad han sagde. Hvad, altså, seriøst, hvad fanden sker der, Danmarks Radio? Som minimum, så inkluderer du den information i fucking artiklen. Eller, eller også, så, som minimum, så skriver du bare noget om, hey, hvilken interesser kunne den invaderende diktator have i at sige sådan nogle ting her. Du gengiver det sgu da ikke bare en til en som en fucking sænke? Ja, altså, er efterretningstjenesten ikke ind over? Hvad, sk altså, hvad sker der? Du kan sgu ikke bare være sendt, nej, se hvor dum Tucker Carlton er. Nå, tilbage til at reproducere russisk propaganda. Vi skal have nogle kliks jo. I virkeligheden så er, er krig jo super pinligt. Altså, det, jeg synes ikke, det, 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 er sådan pinligt. Det er jo hele nationer, der taber besættelsen. Altså, det er, det, er jo hele landet, der ender med at stå ude på gaden, halvfuld med knapper op, og sige, er lige meget hele, og bare slår ud efter tilfældige mennesker. Det er jo totalt kontroltab, jo. Det er jo, det er jo, det er jo ydmygende, jo. Det er lige så pinligt for os, at der er så meget krig, altså. Og, jeg, jeg, prøver, og det er også vigtigt at sige, jeg, jeg, tror, vi alle sammen kan forstå, hvorfor et land som Israel mister besindelsen efter den 7. oktober, det terrorangreb, der foregik der. Men vi andre skal jo ikke miste besindelsen. Det er jo ligesom på en eller anden måde, vores position jo, det er jo, så vi, vi skal jo, det er, jo, det er jo vores job at komme ind imellem og, og dæmpe gemyterne. Altså. Og, jeg, og jeg, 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 er, jeg, er, bevidst om, hvilken fucking sindssyg sproglig reduktion det er at bruge dem gemytterne om det, der foregår. Men jeg prøver lige at holde tonen lidt let, altså. Meget af vestens legitimitet er jo bundet op i den konflikt, fordi det er vores job at komme ind og få rusket de der israeler har været sådan lidt gejs. I er nødt til at stoppe. Vi er nødt til at få stoppet det der vanvittige verdensbillede med, hvis bare vi udrydder Hamas, så stopper det. det altså, hvad? Nej, det gør jeg det, Så fortsætter det. Altså, hvad er det, du tror, der sker? Du tænker ikke, at der er nogen af dem, der overlever, der har set deres familie der blive sprukket i småstykker? Der er sådan lidt... Nu kunne jeg også godt tænke mig at lave noget terror eller noget. Altså, <laughs> det er jo lige meget, om det lykkedes at udrydde masse, så kommer der bare noget andet i, i stedet for. Altså, du, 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 kan ikke, du ikke sige til alle palæstinenserne, at tage til Rafa, så sker der ikke noget, for derefter bum, Rafa. Så, så bygger du bare tusindvis af nye terrorister, der kan lave nye 7. oktoberangreb. Altså, det er basal årsag og konsekvensberegning. Men Michael, jeg bor i Ulfborg og spiser snus, gaser og urinet, det har ikke nogen marker. Jo, det har det, fordi det hele, det hænger sammen. Hvis vi er dem, der går rundt og spreder fred og tryghed i verden øh, og øh, taler om menneskerettigheder, men ignorerer det, når vores venner ikke overholder reglerne, så gør vi jo bare os selv til et mål, jo. Altså det er decideret dansk sikkerhedspolitik at få stoppet den konflikt, fordi vi bygger tusindvis af nye terrorister, der fuldstændig med rette kan være super rasende på os over vores hyggeleri, og så lige pludselig er du taget ind fra Ulfborg til Aarhus for at nus, og så står der sgu en terrorist, det du. Det hele det hænger fucking sammen. jeg, ved, jeg, ved, godt, det bliver lange, usjove range, men det hele hænger bare seriøst meget sammen. Når FN ikke kan blive enige om at fordømme Hamas i deres fordømmelser af Israel, hvilket være fuldstændig naturligt, og som gør alle os, der sidder ude på den anden side, og lidt, hvad fanden er det med, hvorfor kan I ikke fordømme Hamas? så er det fordi, at magtfordelingen i en del af FN-organerne, som jo er demokratiske, tipper til en side, hvor de lande, der en lille bit smule holder med Hamas, eller en lille bit smule, i, i hvert fald ikke føler, at de kan kritisere dem, sidder på de afgørende stemmer. Og hvorfor gør de det? Fordi da Donald Trump var præsident, synes at han, at FN var nok og derfor så trækker han en masse mennesker ud, så derfor er nogle der FN-råd, hvor amerikanerne ikke længere er repræsenteret, og derfor er deres stemme ikke afgørende, og derfor så kan vi ikke fordømme Hamas. Det hele, det hænger sammen. I ugen, der kommer, der synes jeg, at du skal prøve at overveje øh, det her. Og grunden til, at kom til at øh, grine lidt, er fordi, at jeg godt ved, at det her det bliver en super irriterende tanke. Og super provokerende tanke. Og jeg er helt bevidst om, at nu stikker jeg fingeren direkte ind i et friværdigt befængt vipsbo. Øh, men har du tænkt over, at alle, alle, alle de mennesker, som har den her, Åh øh, oh nej, Ukraine, det er ikke vores problem. Og åh oh nej, Gaza, det er ikke vores problem. De øh, øh, har øh, øh, den øh, øh, samme alder. Altså, der har udenrigspolitik og klimapolitik det til fælles, at det er i overvejende grad er folk, der ikke er her længere, når konsekvenserne rammer dig så lidt. Det skal vi bare være ligeglade med. Jeg tror vildt, at du kunne lave en graf over folks alder, og konfliktpunkters fysiske tæthed på Danmark. Og, og altså, det, det, vil føles totalt Altså, Israel og Palæstina, det er 15 til 30 år. Du ved, øh, krigen i Ukraine, det er 30 til 60. Og larm i byen, det er 60 til 90. Det er første russernes bomber larmer her, og dem på 90, de fucking opdager det. Kan en rigtig god uge, og Gud bevare min bare røm.